Simon, kan du også komme hen og holde fast, Simon? Simon. Kan du holde der? Sådan Simon. Der. Så er vi alle så klar. Ikke? Så skal vi ud og se, om vi kan finde en havfænd. Man snakker så tit om, at det ser træls ud med alt det skrald rundt omkring. Ja. Men det er altid så nemt at pege fingre og andre. Vi er i gang i et projekt, hvor vi skal... Affald. Ja, det er nemlig rigtigt, Simon, hvor vi skal ud og samle affald op i byen. Eller rundt i byen. Rundt i Hvidebæk. Hovedformålet er jo selvfølgelig, at børnene skal lære fra små af, at affald, det hører ikke til i naturen. Og de er jo ekstremt lærende. Find affald. Ja, vi skal finde noget affald. Vi gemmer vores affald. Og så vejer vi faktisk for at ligesom have en fornemmelse af, hvor meget kan vi egentlig samle sammen i løbet af de her uger. Og sidste år, der samlede vi 20 kilo sammen. Har du set, hvad der ligger derhen? Der er affald. Er der affald? Ja. Prøv at se her. Prøv at se, hvad der ligger der. Kan du putte det i posen? Kan du putte det her i posen? Putte det i posen? Ej, det er skrald. Det skal da være her. Hold nu om. Ja, du er flot. Sådan der. Kan du tage den så, Simon? Sådan der. Så lidt. Hvad er det? Det er en dåse. Den fik ligge der. Nej. Nej, du er flot. Du er det om. Ja, det er en dåse. Den skal slet ikke ligge der. William, det må gerne blive liggende. Ja, det må gerne blive liggende. Det gør ingenting. Fordi det er til træerne. Ja. Det er til træerne. Det er til træerne. Ja, det er ok. Okay. Ja. Nu skal I holde godt øje med, om I ser mere affald. Ja. Ikke?